Har I fanget noget endnu? Ja, det er rigtigt. Jeg kan da se en guld lige derude. Ja, der står derinde i hjørnet. Så kan kalde det hjørnet rundt til. Så er jeg lige under og tager den der guld lige foran snotten på hende. Nej, det gør jeg ikke. Åh, oh, måske. Der kommer to regnbue der. Se den. Hvor henne? Det kan jeg sgu ikke se. Hvor er den? Der er den. Ah, god og god. Det er i hvert fald en regnbue. Der er bedre end noget af det, vi har taget her, ikke? Ja. Ja, for det havde været 0-2 hele vejen igennem. Ja, jeg kunne lige så godt have taget 0-2 med den lille pæsling, jeg fik der den ene der. Ja. Nå. Den vil ikke lege med mig, den der guld der. Koncept du kører, men jeg kan sige den der, at jeg har taget en grøn orange bil. Ja. Jeg ejer jo ikke engang en fidus, du. Gør du ikke? Nej, jeg har lige smidt de to sidste, jeg havde en konkurrence inde i gruppen. Prøv lige at se, det er kraftedeme nogle frække farver, der. Den der, det er for. Der er bare knald på. Den kan de kraftedeme se ned den anden af søen. Ja, ja. Den vil ikke være med. Ej, den vil ikke have den. Du går også en helt derovre. Ja. Jeg kan lukke den her. Ja, den der går lige der. Ja. Nej, den vil ikke. Nej, i hvert fald for kiveren. Ja, det er. Ligger lige foran den, og så venter den bare. Og den lå bare stille foran den. Dumme kælling. Ej, satan, jeg troede lige, jeg kunne undgå dig. Nej, jeg har snudt mig rundt om dig. Nej, jo, jeg har så. Jalon! Det er en gummi dyr! Ja, den er rigtig fin. Hey. Det må gå galt det der, da. Den blev skrøjeløs, den der. Nå, men den er død nu. Ja, jeg er på guldjagt i dag. Jeg vil skide på alt andet. Jeg har taget en guld. Jeg gav den til Per dernede. Det er fandme godt det der, Tony. Du kommer også på YouTube i dag. Tak. Så er du godt på hjem.
Hvor er guld hen? Jeg kan se noget guld. Nu har han taget det. Spasser. Ja. Du bare gå hen og spare ham i vandet. Så bare lige give ham et spark lige i nyeren derhenne, så triller han helt automatisk i vandet. Ja. Der er der en hel flok lige her. Ja. Hvad skal du gøre det for? Jeg skal lige ind i flokken der. Så, så. Ej. Se, den jagter endnu den ene der, og se den går rundt i ring. Det er en historie. Åh, den kan flyve. Det er en flyvefisk. Sådan. Ej, det er så smukt det der, dog. Åh, satan, det er du god til. Ja, det er bare godt det der, dog. Og så var den død. Ja, tak. Her, kom så hen, der er lige en pest. Jeg tror faktisk, måske jeg havde snittet halen på den der. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke... Ja. Det giver ikke noget, det der. Nej, jeg er safe, ikke? Er det en Jaritski? Det er jeg. En Dexter. Og fede farver. Det må man sige. Helt vildt. Nå, ej, det er vist også en speciel. Ja, det tror jeg. Hvad? Hold en kæft, din surkælling. Der er nogen, der fanger fisk. Ja. Hvor er du god? Så er det for Natasha, der er lukket for det varme vand i dag. Ja, jeg har lige lovet det for. Kan du få lov at betale tilbage? Ja. Ja, jeg har to af dem faktisk. Og ved du hvad? Så I er Emil Steven? Ja. I morgen tidlig, så er vi herovre igen.
Og så går vi alle sammen i børnsen. Så går vi bare 10 mand derovre. Nej, for hvis jeg ikke fejler noget derovre, så er det game over. Så har hendes selvtillid fuldstændig ødelagt. Ja. Nej, der har jeg været. Der har jeg ikke det. Der har jeg heller ikke. Men Laura, jeg lover dig, hvis vi kommer om morgenen, så fanger vi 100 kg. Det har du jo før, vi smart ass. Er der nogen af os, der tager fisk med størrelse, der tager tid, ikke? Skal jeg hjælpe dem eller andet? Nej, jeg tror, det går. Skal man lige tage sin tid til at fighte den på det her fantastiske fede hjul? Held og lykke med linen, den ikke flosser. Ja, tak for det. Nu hopper fisken af. Nej. Det er jo kraftedeme. Ja, takket være det lorte hjul. Ja, krogen fejler ingenting der. Og så er der stadigvæk plads på mit kort. Satan, en krabat, det der, mand! Skal du have et net? Hvad? Skal du have et net?
har jeg fanget to små søde. Det Ja, det var jeg håbet. Har de fanget krogen med fingre, så whoopty. Ja, det ser godt. Den tager du da bare. Du må have en kraft til at lande med hånden ham der. Du skal ikke tage at løbe her, hvis jeg får fisk. Det er jo nødt til at tro, hvor jeg gør. Men selvfølgelig gør det det. Du udfisker deres andre, så gør det vel igen en dag. Ja, det gør det. Jeg har... Og det her, det er en regnbue, der kommer fra... Grønland, eller hvad? Bare ikke længe, så hopper krogen ud af den der, så får Sonny bare en stang lige i smasken. Ligesom stangspids over næste tippen der. Åh, super. Ja, tak. Ja. Er det en god størrelse? Det er godt. Åh, får du lige den ned igen? Var det sort pink? Bare pink. To mat og blank. Så altså, det var perfekt time, hva'? Skal jeg lige give dig en hånd her? Der er en hisse i en, den der. Ja, det må man nok sige dig. Fandme nogle gode fiskerne smidt i. Det er en, de hisse i, den der der. Jeg fandt Laura, der har fanget fisk nu. Ja, ser ud til, at Dennis aflever et eller andet, hun står bare og glor. Så kunne det godt være. Det burde jo fisk, hvis det ikke var hende, kan man sige. Ja. Lille satan. Ej, jeg kunne lige have svømmet ind i selv der. Ja, ja. Hvad er der nok, siger der? Ja, den er godt stor. Ja, det er fandme flot. Ja, det er fint. Nu kører toget. Der kommer en guld lige derude. Hvad siger du? Ja, det går.
Hvad siger du? Nej, nej, det er den samme. Så er bamsen. Sådan. Lige smidt net over til dig. Det var lidt der. Ja, for fanden. Du får børnestørrelser i dag. Jamen det er det, jeg siger. I går med de her slår, der er der. Det er fordi, det er det der MMS-gummidyr, der er det der, den er galt. Hvor er det en skru til bjørnen? Hvad fanden er det, der er det, der er det? Jeg skal bare løbe dem op på land. Så får du selv lærerne eller andet. Ellers så bliver jeg bare beskyldt for at afkroge dem. Selv tak.